It's not too late to get into the boat and go back. No one will judge her. No one will ever know. Oh, she heard us. There's no going back. Vi fik faktisk aldrig anmeldt Hellblade, dengang de udkom. Men det skal ikke snydes, kære seere, for nu er det blevet udgivet til Xbox One, som jeg kigger nærmere på. I Hellblade spiller du som Senua, som har begivet sig ud på lidt af en rejse. Af ukendte årsager har hun draget sig ind i Helheim, som er en del af den nordiske mytologi. Og nu er det op til dig at finde ud af, hvorfor hun har ofret alt for at nå dertil. Det bliver lidt af en opgave for Senua, som har personligt opgør mod Hel hende selv, som hersker i underverdenen. Og rejsen dertil bliver også mødt med masser af udfordringer, blandt andet med kamp, løse gåder og ens egen sind. Det absolut mest unikke ved Hellblade er ens hovedperson, som lider af en psykose. Det vil sige, hun har en række mentale problemer, som blandt andet skizofreni og ser syner. De stemmer, man hører, kan variere meget, hvad de fortæller en. Nogle gange kan det være nyttige stemmer, som hjælper en på vej, eller fortæller, om du bliver angivet bred fra. Andre gange kan det være meget destruktive tanker, såsom du kan ikke klare det, og man lige så godt giver op. Og nogle gange kan stemmerne bare være med til at forvirre en og lede dig på afvej. De første timer er super fedt at høre de forskellige tanker, Senua har. Man får virkelig sympatiske følelser for hende. Men undervejs udvikler hendes indre tanker sig ikke dynamisk. Og derfor synes jeg, at det bliver en smule gammel til sidst. Om at høre på, det kan du ikke, og det kan du godt. Der skal også løses et par gåder undervejs i spillet. Man skal få runer til at passe ind i omgivelserne, og andre gåder skal man sætte ild til sig selv, som man nu gjorde dengang. Gåden er faktisk en lige tilpas sværhedsgrad, hvor man lige kort skal studere, hvad man skal gøre. Kampsystemet kan både være ret spændende og nervepirrende, til sindssygt irriterende. Det er fedt, når der er få fjender på skærmen, men spillet beslutter sig for at smide flere fjender ind på én gang. Bliver det bare frustrerende at holde styr på, hvilken side man bliver angrebet fra, og jeg føler, at det er en kunstig måde at sætte sværhedens grad op på, bare ved at smide flere fjender ind på samme tid. Hvad jeg fandt ud af, efter jeg klarede spillet, er, at sværhedsgraden var sat på auto. Det vil sige, det vælger selv, hvilken sværhedsgrad det er. Jeg vil anbefale, at man sætter den på et bestemt niveau, så man lige pludselig ikke står i en situation, man ikke var forberedt på. Grafikken er super flot og vanvittigt stilet, hvor der er mange små detaljer hister her. Og animationen er super lækker. Og så leverer skuespillerinden til Senua en fantastisk præstation med meget overbevisende skuespil. Når det nu er så overbevisende animationer, forstår jeg ikke, hvorfor udviklere har valgt at bruge rigtig klip af de andre skuespillere. Det tager en lidt ud af oplevelsen, og tankerne går tilbage til 90'erne, hvor alle spil skulle bruge realfilm. Det er en meget unik oplevelse, man får ved Hellblade. Det er meget voksen og modig spil, og jeg håber på, at andre udviklere tør at tage lignende emner op. Kampsystemet kan blive en smule irriterende, og det er en skam, at ens psykose ikke blev udviklet undervejs i spillet.